Off the bone, we've been like this for most of our lives now. Velkommen til mit campus. Det er jo faktisk et stort uddannelsessted. Vi er 8 uddannelser samlet under et tag. Her har vi gymnastiksalen. Det her er vores bibliotek her på campus. Det her er vores festsal. Det bliver brugt til undervisning, dimension og alle de fede fester, vi holder på campus. Her er der god udsigt over hele byen. Så er vi i kantinen. Der er mange spændende ting at se rundt omkring på campus. Det er et gammelt sted med en masse historie.